Så går jeg ud og drikker bare. I gamle dage, så plejede det jo hver søndag, når vi tog ud og spille koncert, så fik man altid en røvfuld bandøl, og vi tænkte, det er totalt unfair. Vi skal ikke bare drikke bandøl. I skal have fucking bandøl. Men man får ikke bare øl gratis. Nogen, de er bajerchampe. Dig for eksempel er bajerchampe. Hvad hedder det? Så laver vi en lille hurtig drukkonkurrence. Som er helt simpel. Nej, du får øl her. Som er simpel. Vi skal bare prøve en enkelt og tør udfordre vores fucking bajerchampe. Woo! Ej, du er 20 starter. Hallo. Hallo. Vi er slet ikke gået i gang. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Det er fair nok. Reglerne, den er simpel. Den er simpel. Vi tæller ned til 3, og dem, der hurtigt spiller sin bajer, de vinder og går videre til næste runde. Resten skal i håret. Resten skal i håret. Det er simple regler. Alright. Hey, vi har taget ned nu. Hallo. Okay. Fuck a punk, altså. Første heat. Godt arbejde. Hæmmer op til bajerchampen. Woo! Næste udfordrer. Kom op. All right, man. Kom op. Simple regler. Tydeligvis ikke simple nok, men okay, okay. Så vi tæller 3, 2, 1, og... Det er fint nok. Alle får lov til at stille op. Det er ikke noget problem. Ja. Det er grejt. Og Mr. Viking og selveste Daffe. Alright. Nu er det godt at kende reglerne. Det er rimelig simpelt. Vi tæller ned på 3, og så bunder I, og resten skal i håret. Ja, vi tæller bare ned på 3. Eller 3 og 0. Det skal da 60 kroner i Fakta, mand. Det er Selected Dark Rum, mand. Ja, den er på Sydhavnen.